vi lave en tur, hvor vi beskriver, hvad der sker? Ja. Så kom med. Ja. Kommer ned og starter, så skal du holde lidt igen, for ikke at gå for langt på den første kasse. Altså, det må det altså ikke være. Nej, går ikke. Der skal kun være én kasse. Vi flytter den ene kasse. Det er faktisk blevet mandag i dag. Jamen Kasper, hvad skete der søndag? Hvad skete der egentlig søndag? Der skete det, at jeg skulle... Fandt mig det, jeg skulle i søndags? Det var så i går. Hvad lavede jeg i går? Nej, nu kan jeg huske, hvad jeg skulle. Jeg skulle til noget netværksmøde. Jeg var sgu ude og passe med min butik. Så jeg kom lidt sent i skoven, og det har resulteret i, at vi faktisk ikke fik filmet en i går. Åh, lidt. Lige nu kommer der 29, hvis vi er heldige. Det har nok virket bedre med en powerbar. Det tror jeg. Hanuta, det er ikke 29'ernes foretrukne snack. Mm. Nej. Og en sindssyg. Så har vi brugt en hel byggedag med gravemaskine og en smadret vej og brændt diesel af. Og så er det for småt. Så kan det have noget p***. Så det er en ommer. Det er fucking fag, det er bare slået. Velkommen tilbage. Det er noget tid siden, vi har set dig. Hvad har du talt med? Det er et af de bedre HV-spørgsmål. Jamen, hvad har jeg lavet? Jeg har for det første ikke haft en cykel. Jeg har købt en frempind, der ikke passer med min cykel. Men altså, jeg synes, at det hele det ser da meget stejlt ud herude af forhånden. Jeg synes, at der er kommet... Ja, det her det kan jeg ikke, for jeg kan ikke hive i mit styr. Fordi jeg har, fodvorter. Og jeg har kørt dem, jeg skal ikke køre dem igen. Det skal jeg ikke have noget af det der. Det skal jeg ikke. Husk, at du var i dårlig humør, fordi at de nye kasser, vi har rendt og brugt hundredvis af timer på, de virker ikke. Så vi tager herude her mandag aften. Lad os hoppe op og... Lad os da lige hoppe op og kigge lidt på det. Så bliver det mandag. Så bliver det mandag. Hvad skete der i søndags? Vi konstaterede, at det, vi har brugt hele påsken på at lave, er noget lort. Og det står bare griner af os. Altså virkelig. Griner. Det håner os. Hvad er det for noget? Skytter også resten. Jeg er bare bitter og pissur. Jeg er gal. Resten er forkert. Pissur. Jeg synes, vi var gale i går. Ja. Vi prøver med noget nyt i dag. Ja, vi prøver med noget nyt i dag. Jeg har sagt, det bliver fedt. Skal bare lige, det er en gray zone, der lige skal eksperimenteres med. Åh, så en gray zone, ikke? Har jeg nu for meget fart lige nu, det er, at vi fik ikke til at virke med kasserne, så men vi giver ikke op. Jeg er vildt god til at holde spotlightet.